Det ser bare ud som om de er flere 100 meter væk, mand. Hvor er Saki? Lidt nede i hullet der. Nå, der! Der var du! Jeg regner ikke med, at du vil være med på, jo. Det skal ud på YouTube. Bare for grinerens skyld. Tak i plads. Kom, Billy. Så pænt. Shit. Kan sten. Dygtig. Så bær. Kan du bort. Hvor er du dygtig. Ja, goddag. Kan du også sige som en hund? Det kan du ikke.